På hotellet er Katrine Hoffmann ved at gennemgå listerne over næste uges reservationer. Der er sket et par fejl i løbet af sidste uge. 2 gæster har tilsyneladende reserveret det samme værelse natten efter den 15. november. Katrine sidder ved computeren og forsøger at overskue, om nogen af dem har bedt om præcis det værelse, eller om hun bare kan flytte den ene til et tilsvarende værelse. Nogle gæster foretrækker at bo på bestemte værelser, og der er ingen grund til at skabe utilfredse kunder. Klokken ude på skranken ringer bag hende. Hun slipper modstræbende musen, vender sig og ser ud på skranken for at se, hvem det er. Men der er ikke nogen. Hun rynker panden, ryster let på hovedet og vender tilbage til computeren og reservationerne. Klokken ringer igen. Hun skubber sig væk fra computerbordet og drejer rundt på stolen, så hun kan se ud gennem døren. Foyeren er tom. Hun rejser sig nølende og går ud bag skranken. Hallo, siger hun. Er her nogen? En bevægelse fanger hendes blik. En lys hårtot, kun lige til at se bag skranken. Et barn. Selvfølgelig. Hun går hen til skranken, læner sig ud over den og ser ned på en måske 8-årig pige, der sidder på knæ og knæler på det tykke gulvtæppe. Pigen er meget beskidt. Hun har ulereder i håret og ser Katrine, da pigen løfter hovedet og ser på hende, meget mørke øjne. Tiden er ude, siger pigen. Hvad? Katrine får et stramt drag om munden. Pigen lugter heller ikke særlig godt. Hun slår pladen i skranken op og går ud til pigen. Du kan ikke lege her. Du må gå udenfor og vente på din mor. Pigen griner. En overraskende klar og dejlig lyd. Hun rejser sig op, smiler bredt og tager Katrines hånd. Tiden er ude, siger hun igen. Katrine river hånden til sig med væmmelse og vakler tilbage. Hun har aldrig brudt sig om snavs. Ud, siger hun kort. Pigen rejser sig og går. Men Katrine synes, at hun kan høre latteren og lugte pigen længe efter, at hun er forsvundet ud af døren.